Hej og velkommen til Adam Storms Pizza. Som I kan se er min Unicode A16 rimelig snavset, og derfor er der behov for at rense ovnen. De fleste plejer blot at rense stenen, men i dag åbner vi ovnen op og giver den en ordentlig dybrens både på brænderen, termoelementet og alle de områder, som er vanskelige at nå ind til. For at rense ovnen skal vi bruge en støvsuger, ståluld eller svamp, vådservietter eller en fugtig klud. For at åbne ovnen skal vi blot bruge en skruemaskine eller en skruetrækker, så at vi kan fjerne de 16 skruer, som er på bunden af ovnen, helt yderst til siderne. Som I kan se er det meget simpelt og lige til. Der er ingen rør eller kabler, som skal fjernes, blot de 16 skruer. Nu løfter vi blot undersiden af ovnen og stiller den ved siden af. Så er ovnen åbnet op, og vi er klar til at gå i gang med at rense. Vi støvsuger allerførst, og derefter tørrer vi af med en fugtig klud eller vådservietter. Så er vi nået til den sidste og mest snavsede del af pizzaovnen, nemlig bunden. Vi starter igen med støvsugeren og gør det ekstra grundigt ind i hullerne på brænderen. Det er nemlig den del, der har mest betydning for ovnens ydeevne, da der ofte kommer snavs ind på hullerne fra gas og madrester, som så kan resultere i en svag flamme. Som I kan se, ser ovnen langt bedre ud, og alt snavs er væk nu. Til sidst har vi termoelementet, som er gassikringen. Dette er den del i ovnen, som gør, at gassen slår fra, hvis den ikke bliver varm nok. Den kan nemt slå gassen fra, hvis den er snavset. Derfor er det altid en god idé at rense den ofte. Hvis du har oplevet, at din ovn ikke forbliver tændt, når du giver slip på starteren, så er dette nok årsagen. Jeg håber, at I fik gavn af videoen, og husk at abonnere på min YouTube-kanal, da der udkommer mange flere gode videoer. Vi ses.